Hej og velkommen til Orange Footsteps. Orange Footsteps er en sjov og anderledes måde at komme rundt i Roskilde på. Ved at følge fodsporene på vejen, bliver du ført rundt til steder, der indebærer aktiviteter og oplevelser for hele familien. I en hyggelig og oplevelsesrig by som Roskilde bliver du budt på restauranter og seværdigheder, men også små, sjove og skæve steder, du ikke vidste var i byen. På din rute vil du finde guideskilte og små stopsteder, hvor du kan stå dig ned med en madpakke eller tage en pause med udsigt. Så kom og oplev det moderne kort, når vi guider dig rundt i den orange by Roskilde.